Ny Fortnite update. Det er jo lidt spændende det her. Så der kommer noget her. Hvad? Okay, jeg har fået. Yes, skide godt. Der er kommet helikopter. Og det er lidt spændende. Det ligner ikke, der er våben på. Så det er måske fly, bare mindre voldsomt. Hvad er det her? Spy Games. Hvad er det her? Ikke? Nå, ja, det ved jeg ikke lige, hvad det er. Det finder jeg ud. Nå, okay, det, der får man nogle, det er nogle challenges, man får simpelthen. Er det herinde? Bådop. Ja, okay. Så er der kommet lidt logger, kunne jeg se. Så er det sådan, at man kan lave presets. Åh, det ser mærkeligt ud. Og det er fedt, at styles, den der plus, eller hvad? Ja, det må det være. Ja, det er det. Okay. Ja, spændende. Og så er der noget med, at man kan lave flere. Ja, så kan man lave andre her. Okay. Hej, to år. Save preset. Ja, okay. Så kan man så sådan der sådan, at... Ja, okay. Smart. Nå. Jamen, jeg tænker da, vi skal bare lige finde nogle game med, og så skal vi ud og lege med nogle helikopter, tænker jeg. Har du corona? Ja. Åh, nej. Ja. Det går nok. Okay. Man skal jo dø på et eller andet tidspunkt alligevel. Det er rigtigt. Holy shit, den er grim. Ja, men det er en ny style, så jeg tænker, nu prøver jeg lige. Men ja. Det ser hun også i går. Jeg bestemmer for, hvilket skin jeg skal bruge. Jeg tænker, vi skal ud og flyve, så er det her på. Jamen, det er også det. Åh, jeg har den perfekte. Hvad rocker du? Jamen, det er også sådan, ej, den var jeg også lige på, for fanden. Nej, men så tager den. Nej, men jeg skal nok lige, jeg kigger lige her. Det var den, jeg kørte før. Nu skulle jeg også ringe pilot. Jeg tager den her. FD pilot. Nej, det er også pilot. Ja, det er rigtigt. Ja, okay. Ej, den er faktisk også god nok, ja. Det er sådan en fartpilot. Åh, jeg har den perfekte her. Du skal aldrig nogensinde kalde en fartpilot. En jægerpilot med en stor hat og højere. En fartpilot, mand! Det var sgu lade en joke! Ja, det er god for dig. Ja, der er mere olie lige nede, og der kommer spørgsmålstegn igen. Ja, så er der jo en opdatering. Jamen, så skal vi derned og kigge. Jeg har læst, de har nerfed grappleren. Get for. Så der er vist et læge på den nu. Nej, de har ændret fonden igen, det er krat i meløgen. Ja, prøv at se sekundet der i farmer. Altså, det er lidt som om, der er en anden galt herude. Der er en, der kommer. Altså, nej, det skal ikke. Jeg er død. Han er low. Han er knocked. Jeg shaker ham. Så kan se de andre. Han fik en SMG, jeg fik en FAMAS, den er ikke helt derved, man. Jeg er kommet ned i front, ja. Han er grøn. What the fuck? Ej, det er grimt. Og så har vi været her. Vi tager en helikopter, og så flyver over og redder Bimse. Wait, der er hævesniper her, what? Ja, yeah. Der er hævespind. Nede over vest. Okay, fonten på det der op øverst på er også blevet grimt. Det er noget samme. Han tager helikopteren! Nej! No! Nix, det kan du godt glemme alt om det der. Åh, oh, oh, skal du no. Komme her? Ja. Åh, jeg har klemt. Stiller det her? Jeg har klemt Mads. Åh, men for helvede det. Nå, okay, yes. Okay, jeg har efter ham. Åh, oh, hop. Sejt. Jeg skal længere ud. Åh, oh, hop. Ja, da. Du. Det kommer til at dø fuld. Åh, nej, det er rigtigt. Det er en masse med buen. Hvad? Jeg har buet dem der. Du kommer til at dø fall damage. Saki, how could you do this to me? Jeg er ikke buet, for buene står lige her. Hvad kunne hvorfor? Jeg havde 3 HP, så jeg døde fall damage. Åh, her jeg har taler. Saki, jeg vil godt lige at få de der pickaxes sikkert. Men... De der duelies, de er altså Skal du reboote sådan hvad? Ja, undskyld. Så sig lige noget pænt. De har en pæn farve. Tak. Også lidt.
Den er tom. Kom igen, Fonder. Jo, tak. Hvis Fonder kommer tæt på, så må jeg gerne lige cone ham på mig. Nej, jeg conede dig ikke, mand. Nej, du prøvede. Du failede rigtig meget, men man må godt cone en, der... Løgner. Nej. Hvorfor er det, at de skifter fond hver evig eneste gang? Det er fordi, der skulle ske noget nyt i spillet, Bimse, så... Ah, true. Godt ting. Ja. Hvorfor er det, det ikke bliver drenge? Det bliver det også. Der røg den ene. Der røg den anden. Der røg de alle sammen. Yes. De alle sammen røg der. Hej. Du kan ikke sige, at den ikke var blevet called. Nej, det er rigtigt. Hej. Hvor er der blevet Bimse, ikke? Nå, han kan nå ham ned. Okay. Nej. Oh, det er selvfølgelig unlocko det, der foregår der. Fandak, den kan vi jo ikke komme over, den der. Bane af Fandak! Kom væk, der er ingen kløs. Ja. Kom væk! Sagde du bare ham der til festen, som bare... Hvad snakker du om? Den her, der skulle da OB. Det er sådan virkelig, jeg prøver at danse. Men jeg ved godt, jeg ikke kan. Det er mig. Ja, jeg tror, det er os alle sammen. Ja. Yeah. Du skulle lande på helikopteren. Ja, men... Den... Tegn med! Gør det. Så det der sker, det er, at jeg prøvede at samle den der SMG op, der lagde ved siden af, men så valgte den at gå ind i helikopteren i stedet for. Tak. Godt nok, du skal ind på holdet. Hvordan bruger man den? Ja, yeah. Kan du komme op? Ja, sådan! Nice! Go! Woo, let's go! Kan du ikke blive op? Jeg ved ikke, kan du skyde eller sådan, eller våben på? Der er ikke våben. Det tror jeg ikke, det er. Nej. Hvad er det her? Jeg tager den. Er det ikke det der Tesla noget der? Okay, jeg tester lige, drenge. Der er ikke redeploy. Kuna er død. Vi skal lige ned hen. Har du sindssygt monori? Ja, yeah. Vi når copyright-tracket og sådan, det er fedt. Åh, nej. Det er jo lort. Hvis man bliver skudt ud, så er man bare død. Jamen, hvor meget liv har den? Den har 1500. Skal vi op? Vi kan prøve at spørge det her, Kønne. Ja, det har vi. Hvordan kommer vi derop af? Musikknap. Okay, hvad er det med? Den har taget meget skade. Hvem har kørt den her? Åh, helvede, det der Kønne. Ja, undskyld. Oh, der er boys! Holy pressure! Vi skal nok også. Vi skal ud. Oh, ej. Okay! Oh, shit. Boom! Og så bag dig. Finish! Ej, kom igen. Det er Bimse. Hvorfor? Det er det forkerte hold, du på nu, synes jeg. Sådan, Lars! Jeg keder sig. Det er Bimse, det var der for et år siden. Jeg havde stået der resten af gamen. Prøvede sådan en heavy en. Det vidste jeg slet ikke, man kunne. En hvad? Sådan en heavy, hvad hedder sådan en? Sniper? Det er assault rifle, nej. Assault rifle. En AK. Altså en AK. Det er sådan en AK. Ja, men den er sådan en lille. Ja, det er bare en gulde. Ja, det er det samme. Nå. No. Er der nogen som hellere vil have den? Jeg er en heavy sniper klar til at komme derop. Du satan, I kan godt glemme det, det er vores helikopter. En knocked up. Nice. Du har sagt, I godt kunne glemme det. Fonder flyver. Fonder, det er dig, der er piloten jo. Nå, ja, så skal jeg lige. Jamen altså. Jeg skal nok. 3. Bare en den dag. 2. Nu! Flyv. Jeg flyver. Ej, hvem så flyver? Tryk på kontrol. Hvem så flyver? For fanden, det er dårligt slået, det der. Skyd ham! Ej, jeg er nede. No. Ja, men det er bare ikke. Det er en dårlig job. Jeg har ikke job. Jeg flyver det op, så bygger noget op. Det er lige væk. Ja, jeg er nok lidt herbage her lige for. Det er fordi, når man bliver ramt, så... Nå. Det var ikke der, han sad. Det var der, han sad. Har du match? Ja, vi kan... Oh no. Mathias! Kan du gå væk derfra? Læg dig ned og ryge, Mathias. Ja. Det er blevet shadow, det herinde. Men der var ikke... Jeg tror ikke, der var en heavy sniper. Det er det, jeg siger. Ja, det var der en heavy sniper.
Jeg har faktisk lige fundet ud af, når man hopper på de der lillepad der, så siger det en frø lyd. Det går med hunden. Det er vist Bimsen der, og han det er helt nyt map for ham, det her. True. Ja. Det kan ikke stadigvæk være helt nyt. Nej, det skulle jeg sige. Den har kun 69 liv. What the fuck, der er nogen, der griefede os. Jamen, så skal vi nok ikke have for højt op. Hop og flyve. Mayday, mayday. Runden er ud alle sammen. Den er død. Åh, det skader 70. Oh my god, hvor den dårlig, mand. Ej. Når lige ind. Hvad var det, der fik dig til, at du skulle flyve? Ja, tager jeg. Tag boom. Jamen, det sagde jeg så ikke. Ej, jeg sagde tæt på jorden. Jeg sagde ikke flyve ned i jorden. Ja, jeg ved det godt. Men jeg vidste ikke, at jeg ramte et træ med de der. Yes. Total sidste uge. Kønne kommer ikke med på min båd. Haw. Den bliver taget nu, den bliver taget nu. Ej, det er kranje med løgn. De rører ned nu. Kom igen, drenge. Og de rører alle sammen ned i vandet. Nej, de ramte ikke vandet. Oi. De ramte lige ved siden af vandet. Jeg fik dem alle sammen. Ej, det er også træls, når man ikke rammer vandet. Jeg kan lige ændre og se fire. Åh, vent, der er tre hernede. Jeg fik den ene. Han er en af one pop med mig. Wow. Jeg fik den ene nøgget. Bum. Let's go! Kan vi nå at komme ud? Nix. Jeg er død med et launchpad. Så er mit kort, som du står og træder på. Ja, det var bare over det. Loot. Der er floppers. Nu kan jeg ikke markere, kan jeg. Floppers derude på den, vi drak. Ja, der var vi. Ja, der ligger i hvert fald en. Måske to floppers. Der ligger tre. Okay. har vi et til launchpad? Han sagde, at han havde tre. Nå, det hørte jeg ikke. Jeg troede, det var mit. Jeg tror lige, du skal farme det. Men her, du kan lige få lov til. Ja, for når du mangler lidt match, tror jeg også. Det måske. Jeg tror også lige, du skal farme. Ja. Ej, men han er 9-9-9. Nej, jeg er fuld. Det var bare en joke. Oh my god, jeg kan ikke det, fordi jeg det. Men hvad? Dør du? Ja. Men hvad? Jamen, jeg ville have droppet, jeg ville komme op med match, men... Ej, drengene! Ej, det er også uheldigt. Ej, jeg får ikke engang en kår. Bare skynd at bygge over til den, Vonda. Du får ikke til at eksplodere lige ned i hovedet. Ja. Ja, tak. Så vent til den kommer ned. Ja. Skyd den! Åh, du ramte en! Du rammer godt. Shut up! Jeg har ikke fundet ud af at ramme, okay? Tag en XP coin over i dem der, Vonda. Jeg gad ikke have en pyg, fordi han vidste, hvad du står. Hold kæft, se. De gider ikke engang bygge. Han er der lurer derovre. Jamen, der er det tjener, jeg rammer bare. Har du bygget den? Ja, han rammer for en dårlig, så jeg gider ikke bygge. Det er seriøst, det han tænker. Han rammer så dårligt, de ikke har givet at bygge. Se. Jamen, det der rammer jo lort til den her grønne. Det er ikke mig, det er grønnen. Ja. Ha, hvad ser han? Jamen, jeg gør ikke. Ja da. Og det var en. Er det så helt stille? Og jeg kan ikke ramme. Se, nu får jeg også zonen. Nej, det gjorde det ikke. Der er fodboldbanen er gået i stykker, dreng. Holy shit, det er smadret. Oh, ja. What the fuck? Den er ikke bare gået i stykker, den er sådan... Eksploderet. Den er vist blevet åbnet. Ja, vi er over vand. Kom ud. Oh, fucking hell, mand. Ah, men den springer i luften. Ja, det er simpelthen ikke så gode, de alligevel, det der. Det er nok. Ja, okay, de så mig. Det var stadig to mand herinde. Hold ham med før. Men jeg tror, vi kan ikke rest nogen steder endnu. Nej. Han brugte to magasin på spam i den her busk her nu, for han gerne føles mig. Der kommer en zone, mate. Har du set, at jeg ramte på skjold? Der er en, der begyndte at skyde i min palmbakke. Jeg har aldrig set en, hvad som vil efter først. Han er nok der. Er der ikke 100% chest points overalt? Jo. Har der været det i lang tid? Det har været hele Shadow 2. Okay. Men det er godt spottet, Vimse.
Hun lavede bare mærke til, at de samme kister var overalt. Nå, ja. Du er så hurtig. Man skulle næsten kalde dig en fartpilot. Man kan kun holde 6 grader. Kæft en fartpilot, du er, Fondok. Jeg tror ikke, de blev... Altså, hvis de kunne skyde, så ja. Eller hvis der var redeploy. Eller hvis de bare kunne smadre bedt, som er flyet. Ja. Ja. For jeg tror virkelig, de har passet mig på den her gang med at lave den. For at den ikke skulle blive for OP. Ja. For jeg føler, alt, der godt kunne være, har de bare tænkt, ej, det tager vi. Ja. Vi har siddet inden 3 gange. Måske lige... Jamen, det er det samme, der er sket hver gang. Åh, oh, men vi kan jo godt bedømme... Altså, hvor mange gange ser du en film, før du bedømmer den? Det er jo noget helt andet. En gang! Altså, jeg spillede i hvert fald en solid uge, før jeg fandt ud af, at Max var noget lort. Ja, vi skal bare give dem en chance. Det var fordi, jeg dominerede alle i Max. Jeg blev aldrig domineret. Så de første så begyndte folk at bruge dem rigtig meget, så blev jeg selv domineret, så er det sjovt. Det var et eller andet med skuddene. Jeg får ingen skud, når jeg looter. Står der ikke. Har I mange? Ja. Nope. Nej vel? Jeg har 300 af skud og 250 miniskud. What? 200 af skud. Jeg er bare åben på ammo boxes. Jeg vil låne lidt af jer, men jeg har et. Jeg vil også gerne låne lidt. Du må godt stage. Ja, fucking. Emidas! Det er nok. Okay. Oh, en der flygter her. Nogen har minis. Ja, er det golfdame? Nej, det er sådan... Hun er skaldet. Ja, jeg fik golfdame. Okay, hun er skaldet hende der. Fanden, kan du... Get in! Ja. Jeg har fuld match. Du vil ikke lukke igen. Er det ikke også masser af match her? Åh, det vil jeg også gerne. Det er alt det, jeg mangler, kvinde. Du er alt det, jeg mangler. Du går bare over og tager. En guldhelikopter! Ja. Det er fordi... Det er lige os. Har lige med de os, der er boys, der fighter han. Oh, der. Åh, oh, han er en guld ære. What? Åh, oh, hvad fanden gør... Jeg kom til at hoppe i en eller anden genvej, hvor jeg fanden er... Jeg er ude i zonen nu, det er ikke meningen. Okay. Jamen... Det er vi alle sammen. Kan vi charme til helikopteren? Ja, yeah, alle sammen op til helikopteren. Kom her. Og jeg har en guldskar, som er guld. Let's go, boysne! Go. Hvorfor er det, du skal flyve så lav? Så... Ja, der! Op. Ja! Jamen... Ja, hun er nede på bordet. Der er flere. Oh my god, han hacker ham der. Han er... Kæmpe skyder. Han er nok. Hacker han? Åh, der er en mere her. Men jeg synes faktisk, vi er rigtig, rigtig gode til at res hinanden også to. Ja, yeah, de andre er loot. Ja, vi res hinanden hele tiden. Han er... Ikke han har ramt 8. Han er virkelig et overviser. Så er der en tilbage. Den er han oppe på mig. Eller over. Har vi noget sjovt? Hvorhen er den? Den er over i billeden. Jeg prøver. Okay, okay. Jeg tager en for holdet nu. Okay. Jeg skal bare få den ind. Ja, det er lige meget med dig. Det vi skal bare... Nå! Det er perfekt! Oh, I kan rest mig. Eller vi kunne tage helikopteren. Nej, vi skal nok... Nej. Han launchede bare rundt. Vi har masser af tid, dreng. Ja, det er det nu hurtigere, for helvede! Jamen, der er også en tid. Kom ind. Vi, vi har ikke noget... Jamen, det... Vi har masser. Masser, det var det. Han får os alle sammen nu. Jeg har 25. På helikopteren, altså. Nej, binde. Hvor er den? Hvor er den? Vi er sådan ude. Kan I se der? Kan vi få et omlæg, hvis den er ved køn? Jeg drejer sig i begge. Måske. Jeg tror, du kunne komme lidt længere ned, måske, så kan vi se. Prøv lige at se, om han sidder der. Han er... Han ramte 160. Okay. Åh, oh, nice! Kom så, drej der. Okay, han er bag en. Han ventede, det er sådan stærk. Kan vi lige komme lidt hen mod nord? Han sidder derinde. Kan du skyde den der væg der? Ja, 3, 2, 1, 2. Han er død! Yeah! Absolutely! Dominated! Ej, den
helikopter ikke andet er godt nok til os. Åh, ja. Lige på win, så kommer min mad. Very nice.